så skal jeg jo snakke lidt om nordisk mad før og nu, og hvad det indleder så med de, skal vi sige, de arkeologiske perspektiver. Arkeologer, de graver jo huller i jorden, og så dukker der ny viden op omkring blandt andet, hvad det er, vi spiste i oldtiden. Og efter mit foredrag, så tager sig Arne Astrup over her og fortæller lidt om, hvordan, skal vi sige, hvad man spiser i dag, om det er sundt og usundt, og i særdeleshed de to sidste aspekter her. Det, I ser på billedet her, det er tørrede vildæbler fra en boplads, stenalder boplads på Bornholm, der hedder Sandegård, og de blev fundet i 1950'erne, og der gjorde man så faktisk ikke mere ved den. Man havde et hul i jorden, og der lå de her fine tørrede vildæbler, som I kan se, så er de ikke særlig store. Så det vil sige, at det er altså ikke avlede æbler, men de er det rene vildskab på Bornholm. Der lå en grube nedgravning, hvor der var fyldt med de her små halverede æbler, som man havde halveret netop for at tørre den. Det er et typisk eksempel på noget af det, skal vi sige, det forråd, som man opbyggede i slutningen af, skal vi sige, bondestenalderen, for ligesom at have mad til de, for eksempel en vintersæson. Oprindeligt så troede vi faktisk, de var fra bronzealderen, så vi fik den ikke dateret. Der var bronzealderboplads på stedet. Men her for nylig, faktisk ganske få måneder siden, så fik vi lavet en C14-datering på den, og så sagde de faktisk 2200 før Kristi fødsel. Og det vil sige, at det er noget, der svarer til, skal vi sige, tidlig del af doldtid, altså en af de seneste perioder af bondestenalderen. Det her er blot et eksempel på noget af det, man finder, når man graver i jorden som arkeolog, og det er det, vi kalder for makrofossiler. Og makrofossiler, ud over de her æbler, som altså ikke er særlig makro, de er sådan, man kan jo se dem, så er det ellers sådan noget som at frø og korn. Det er typisk noget af det, som man finder i forbindelse med arkeologisk udgravning, og det er som regel altid forkullet. Det er derfor, vi finder det bevaret i dag. Men det, der er vigtigt ved det, det er, at det fortæller noget om den kost og den kostsammensætning inden for det, skal vi sige, det vegetabilske område, man udnyttede i oldtiden. Så har vi nogle andre interessante aspekter, der kan fortælle os lidt om, hvad det er, hvad man spiste. Og det er blandt andet pollen, altså træer og planters pollen. Og det, der specielt er vigtigt i forbindelse med pollen, det er jo sådan noget som korn og kornafgrøders pollen. Så kan vi se, hvad det er for nogle korn, og hvornår korndyrkningen begyndte i det danske område. Og ellers er der også, kan vi sige, overdrevsplanter, der kan være vigtige, fordi overdrevet, det er nogle af de områder, hvor man fx har haft kvæg, gående og græsse. Så det fortæller noget om, at når vi ser de her plantagoplanter, for eksempel vejbred, dukke op på markerne eller i området, så ved vi, at så har der været overdrevet, det vil sige, at der har været græsning af kvæg. Hvad har vi ellers, der kan fortælle lidt om det? Så er det vores skeletter. Og skeletterne er meget interessante, og det er sådan nogle som dem, I ser her. Og nu har vi så heldigt, vi har Niels Lønnerup, som er professor på antropologisk laboratorium siddende her, ved præsidiebordet, og han bestyrer faktisk vores samling af antropologiske skeletter fra Danmark, i hvert fald en meget stor del af den. Der er yderligere en samling også i Odense, som bestyres af Jesper Boldsen. Det, I ser her, det er, hvor meget arkeologer i årenes løb har fået gravet op af jorden af personer eller individer fra den danske oldtid og middelalder, og til dels også i historisk tid. Men der er ikke mindre end 25.000 skeletter i Niels Lønnerups samling, så han har noget at holde øje med. Og hvis vi lægger den Odense-samling oveni, så har vi 10.000 skeletter yderligere, altså 10.000 individer. Så det er 35.000 personer, som er med til at beskrive, hvordan mennesket, sygdomstilstand, kostsammensætning har været igennem hele forhistorien, og i særdeleshed i middelalder. I kan se, der er utrolig mange middelalderskeletter i den københavnske samling. Men det er faktisk et rigtig godt materiale, og på verdensplan er det bedst dokumenterede materiale, vi herude har, af menneskets tilstedeværelse i et geografisk område. Så det er et fantastisk datamateriale. Så ved I også alle sammen, at der sker utrolig meget inden for den naturvidenskabelige forskning, og blandt andet Arne Astrup, som sidder på Københavns Universitet, arbejder med nye naturvidenskabelige analyser, og Niels Lønnerup gør det også. Det vil sige, at det her skeletmateriale, de kan vi nu, skal vi rent ud sagt, få afæsket alle de her informationsdata omkring sundhed og kostsammensætning, og hvad man nu ellers har foretaget sig igennem sit liv i forhistorisk og også tidlig historisk tid. Så det er et meget fint materiale. Og ydermere så har vi jo gjort det, at vi har ført detaljerede arkiver og registreringer af, hvor de er fundet henne. Vi har som regel også ofte dateringer på det, altså tidsmæssige dateringer af materialet. Så det giver et rigtig godt overblik over alle, skal vi sige, menneskets tilstedeværelse i det danske område igennem næsten 15.000 år faktisk. Det er et fantastisk materiale.
Det, der er interessant ved skeletterne, det er, at de indeholder nogle grundlæggende data, som fortæller os om den, skal vi sige, kost, som den vedkommende person har indtaget. Og i det, I ser her, det er essensen af Marie-Louise Jørkovs PhD-afhandling fra 2010, som er et rigtig godt, eller giver et rigtig godt blik i, hvordan kosten var sammensat. Det, I skal se, lægge mærke til her, det er, på den vandrette akse her, der har I kulstof 13, altså de isotoper, vi taler om her, og det vil sige den stigende eller den faldende mængde mod højre. Jo længere mod højre, jo mere marin kost har personen indtaget. Og så på den lodrette akse, der har vi N-værdierne, og jo stigende kvælstofisotoper opad, jo mere, skal vi sige, animalsk protein har vedkommende indtaget. Og ved at måle de her to, skal vi sige, grundlæggende isotopkombinationer i skeletterne, så kan vi faktisk få et indtryk af, hvad deres hovedkostsammensætninger er bestået af. Og hvis vi kigger på jægerstenalderen her, så kan vi se, at de ligger alle sammen ude i den marine aspekt. Det er havet, de har levet af, i hvert fald dem, som vi har fået dateret her til jægerstenalderen. Hvis vi vender om og så kigger nede på bundestenalderen hernede i bunden, så kan vi se, at det er udelukkende stort set landbaseret føde, altså terrestrisk protein, som de har indtaget. Vi kommer videre eller mere ned i detaljen med det her, men det er for lige at give jer et indblik i, hvordan er det, vi får de her data tolket, som vores skeletter indeholder. Så skal jeg lige kalde på Eva, og nu løb hun, fordi nu skulle vi lige have gang i den her. Og det, I ser her, det skulle være det er sådan lidt det mundre indslag i foredraget her. Driven by primordial instinct, the salmon hurl themselves upstream to spawn in the same tranquil pools where they themselves were born. Given the countless hazards of this journey, only the fittest, richest tasting red salmon make it this far. Which is why others, driven by instincts of their own, are waiting. John West endures the worst to bring you the best. Så hvis vi havde plottet herren ind her, og han levede udelukkende af de her fine laks, så ville han jo altså ligge et godt stykke ude til højre i vores isotopskema der. På linje med de her fiskere og samlere, vi havde i den danske jægerstenalder. Så det vil sige, at mennesker har altid været opportunistisk. Jo mere protein man kan skaffe på den lettest mulige måde, desto bedre var det. Og det har man også gjort ved at blandt andet i den tidlige del af jægerstenalderen, og nu er vi omkring 8.000 før Kristi fødsel med det her. Det er en urokse, og sådan en, den indeholdt på det tidspunkt, når den tøffede rundt i den danske urskov, omkring 1 tons kød. Så det har været nogle ordentlige bamser, og det vil sige, for jægerne dengang har det jo været en guldgruppe at få fat i sådan en klump kød her. Så derfor er de blevet jæget intenst. Og den her fine urokse, den er fundet i en mose oppe i Vi, oppe i Nordvestjylland. Og der kan vi faktisk se, da den blev udgravet, at den var ikke bare blevet jaget den her sidste gang, hvor den altså flygtede og undslap ud i mosen, men altså så druknede derude, og i forvejen var blevet skudt med flere pile. Man kunne faktisk se på et par af ribbenene og skulderbladet, der var der faktisk ar efter tidligere jagt på den, hvor der var gået et par pile ind i den. Og det er faktisk interessant i vores sammenhæng her, fordi det vidner noget om det jagtpres, der har været på de her meget store køddyr. Så det vil sige, at alene den her, der har ikke været mennesketomt i den danske urskov på det her tidspunkt her, det kan vi se, når sådan et stort dyr er blevet jaget flere gange faktisk af jægergrupper på det her tidspunkt her. Og de fik altså aldrig fat i den. Uroksen uddør relativt hurtigt, i hvert fald i det vestjyllandske og fynske område, altså alene på grund af størrelsen. Den har svært ved sådan at liste rundt imellem de her jægergrupper, så de forsvinder relativt hurtigt. Samtidig på det her tidspunkt, så sker der faktisk nogle klimaændringer, og det medfører blandt andet, at havet stiger i det danske område. Og det vil sige, at den kyst, som vi faktisk i de foregående årtusinder ikke har set, fordi den lå på et tidspunkt langt ude i Nordsøen,
vi måske, at fiskere med jævne mellemrum, så hiver de gevaldigt store stammer op ude fra Nordsøen, og sågar også fra Storebælt, som viser, at den gamle skov fra det, vi kalder for maglemosekulturen, det var der, hvor uroksen den var fra, at den ligger faktisk derude. Og det vil sige, at landet har stået været meget højere op på det tidspunkt. Men der er en opvarmning og samtidig en afsmeltning af de gamle islands, eller hvad det hedder, ismasser oppe i det nordskandinaviske område, som betyder, at havet simpelthen stiger. Og det vil sige, at nu kommer kysten tæt ind på vores jægergrupper. Og det vil sige, at den kost, man tidligere samlede sammen i form af animalsprotein, den begynder gradvist at ændre sig. Men vi har lige nogle enkelte billeder her af, hvad det er, man egentlig finder på vores stenalderbopladser fra den her periode her. Her ser I to billeder. Dels er der en række dyreknogler af, skal vi sige, terrestrisk, altså landbaserede dyr, øverst til højre. Og så er der en gevaldig masse knogler fra fladfisk fra en boplads, der hedder Vengesø på Djursland. Og det her giver faktisk et meget godt billede af den meget store variation, der har været i fødeindsamlingen på det tidspunkt. Så det vil sige, at når man som arkeolog undersøger bopladser, hvor mennesker har levet dengang, så skal man være meget forsigtig med at tolke, skal vi sige, deres fødesammensætning ud fra den ene boplads alene. Og det skyldes, at man havde et helt system af forskellige specialiserede bopladser, hvor man alt efter afhængig af årstiden, så samlede man forskellige ressourcer på de forskellige bopladser. Og vi har sågar bopladser, hvor man der har været specialiseret i ålefangst i sensommeren. Andre bopladser har været specialiseret i hvalfangst og i sælfangst for eksempel. Så det vil sige, man kan ikke tolke alene på grund af én boplads. Man skal have hele, skal vi sige, det økonomiske system, som jægergrupperne de ledede af. Og det er altså det er kompliceret. Så det her giver faktisk meget godt indtryk af den variation. Egentlig kan det være i princippet kan det være den samme familiegruppe, der har været på de her to pladser. Den ene sted har de, skal vi sige, samlet terrestrisk føde, og på den anden udelukkende fladfisk. Hvad der nu er tilgængeligt. Så det skal man bare lige være opmærksom på, når vi som arkeologer begynder at tolke på det. Her har vi et par eksempler på noget af det, skal vi sige, det fauna, som vi har på nogle af de her store bopladser fra den ældre del af jægerstenalderen, altså nogenlunde samtidig med vores store urokse. Og der kan I se for eksempel til venstre meget lidt marin kød. Så er der en flok pelsdyr, ganske få. Men ellers er der en enorm mængde af landbaseret protein, altså kød, på den her plads her. Og når vi kigger på, hvad det består, det er Nivågård, det er et fjord op lige syd for Helsingør, så er det hovedparten af det er rådyr, så er der ellers kronhjort, og så er der svin, altså ikke almindelige grisebasser, men vildsvin, som der myldrede rundt med i skovbunden på det tidspunkt her. Det giver faktisk meget godt indtryk af, hvad det er, man har udnyttet ved jagter i jordskoven på det her tidspunkt her. Det her, det skifter så markant, når vi når op til ca. 5.500 før Kristi fødsel. Og i perioden 5.000 til 4.000 før Kristi fødsel, der har vi det, der hedder ærtebøllekultur. Det er sådan noget, arkeologer er enormt glade for at give kultur et navn. Og det gør man som regel efter, skal vi sige, den plads, hvor man først konstaterer, at her har vi en særegen kultur. Og de her herlige arkeologer, der sidder og kigger på, at nogen slider nede i hullet her, de sidder faktisk på Skaldyngen der ved Ærtebølle op ved Limfjorden. Og prøv lige at lægge mærke, det er nogle af Nationalmuseets medarbejdere. De havde det rigtig godt dengang, kan I se. Og foran hver af dem, der sidder og graver dernede, der ligger der faktisk en østerskal, som de kommer deres fund op i. Men det, der er karakteristisk ved den her, det er, at der er faktisk 2 meter tykke aflejringer af østers, blåmuslinger, hjertemuslinger og så også en del strandsnegle. Og når man kigger på de mængder, der er repræsenteret her, så tænker man udenbart, hold da helt op, de har jo ligget der på ryggen, og så slubret østers i sig. Og det har de faktisk ikke. Dels så skal man tænke på, at Skaldyngen her er et resultat af faktisk 1000 års aktivitet eller ophold på pladsen. Så det vil sige, at når man dividerer 1000 op i den mængde her, så bliver det ikke så voldsomme mængder af østerskaller. Og der har faktisk været tid af en af vores kolleger, som hedder Inge Bøtter Enghoff, har kigget på faunamaterialet for pladsen her, og der har hun set, at det her ærtebølle, det var faktisk en specialiseret plads til ålefangst i
efterårsmånederne. Ganske kort tid. Ved samme lejlighed har man naturligvis udnyttet de skalbanker, der var ude i Limfjorden. Men ellers er det primære erhverv, man har bedrevet på Ertebølle, det har været ålefangst. Og det er selvfølgelig opbygning af ressourcer, som kunne holde vinteren over, blandt andet ved tørring og rygning selvfølgelig. Så det er en bred vifte af ressourcer, man har samlet ind. Og det har været noget af det, der har været vigtigt for specielt personer eller jæger og grupper på det her tidspunkt her, det har været at opnå en fødesikkerhed. Og det gør man selvfølgelig ved at skal vi sige, få en så bred vifte af ressourcer, man kan samle ind. Enten det er skal vi sige, terrestriske, altså store dyr fra landjorden, det er fisk fra havet, eller det er skaller eller skaldyr, så prøver man selvfølgelig på at gardere sig, altså give sig selv en fødevaresikkerhed, som er essentielt og altid har været essentielt for mennesket. Det I så ser her, det er den efterfølgende periode. Så bliver vi så agerbrugere, i bondestenalderen kalder man det for, og nogle vittige kolleger, som sidder herovre ved bagvæggen, har sagt, at det eneste grund til, at man går over til at dyrke agerbrug, det er fordi, man skal lave øl. Og det kan måske godt være, men ellers må man jo bare sige, at alene det, man begynder at dyrke korn, det er en yderligere styrkelse af ens fødevaresikkerhed. Så man får et bredere, rent du sagt, en bredere, større antal strenge at spille på, rent ernæringsmæssigt. Og det er faktisk noget, vi også kan se, når vi begynder at kigge på vores skeletter, som I ser her for eksempel fra en af den her jættestue Møllehøj i Hornsherred, som blev udgravet i 1938. Fyldt med gravlagte mennesker, rodet lidt rundt, sandsynligvis af dyr, der har været inde i kammeret, men ellers giver de os faktisk et godt indtryk af, hvad det er, man har ernæret sig af. Og hvis I kigger på dem her, så har vi jægerstenalderen liggende her, helt ude til højre, og så har vi vores bondestenalderfolk liggende her, et helt andet område. Vi kan se, at der er en tydelig forskel på, hvordan deres kostsammensætning har været skruet sammen. Hvor jægerstenalderen enorme mængder af marin føde, hvorimod bondestenalderen udelukkende landbaseret, og der er noget endda, der kunne tyde på, at der er en hel del planteprotein i det, siden de ligger og svæver rundt nedenunder. De øvrige perioder, som er romersk jernalder, vi har vikingetid, og vi har middelalder liggende herop. Men der er visse usikkerheder forbundet med det, men som hovedtræk, så er der en klar forskel på, skal vi sige, det som de tidlige agerbrugere i Danmark de lever af i forhold til de sidste eller afsluttende jægergrupper. Så hopper vi til bronzealderen, og vi flyder ikke i fund fra bronzealderen, men vi har nogle helt fantastiske gravfund, og blandt andet en af dem er Ægvedpigens fine trækiste over fra Jylland. Og hun blev gravlagt en sommerdag i 1370, og det kunne man blandt andet tidsbestemme på, at der var en sommerblomst nede i graven hos hende. Og så selve kisten er dendrokronologisk dateret. Så det er faktisk en meget fin og præcis datering af den her gravlæggelse. Sammen med hende, der var der sådan en fin barkspand her. Og der min kære kollega kigget på den. Og det, som der viste sig nede i det her bundfald, i kisten her, der kunne man se, at der var brygget en væske brygget på hvede, tytte eller tranebær, porse og honning. Og så har vi fat i noget, der ligner en øllignende eller mjødelignende drikker. Det er Peter Sten Henriksen, min gode kollega på Naturvidenskabelig Afdeling på Nationalmuseet, som har analyseret det her. Og det har han gjort ved at kigge på den pollen, der er nede i de her aflejringer, og så også de makrofossiler, der også findes. Der er faktisk lavet man har brygget den her igen, tillæmpet sådan en mere moderne smag måske, men den hedder Ægvedpigens Bryg, og det kan man faktisk købe over i Nationalmuseets butik, og det kan der anbefales. Det er en ganske let drik, ikke tung, og nok det, man vil sige, at det er en øl til damer faktisk, fordi den er meget læskende, og den er let, og den er ikke for kraftig. Men det vil sige, at en gang imellem så får vi altså de her nedslag, eller rigtig skal vi sige, meget detaljeret indblik i nogle helt præcise kostsammensætninger, og i det her tilfælde altså nogle af de drikke, de har lavet. Men det er imponerende, det er jo faktisk den er næsten 3.400 år, og det er en af de ældste ølbrygninger, vi overhovedet kan dokumentere fra europæisk forhistorie.
Så er der et andet, skal vi sige, at det, som vi kan kalde sådan et helt specielt tilfælde, det er gravbælgemanden, I ser her. Han fik skåret sin hals over på et tidspunkt i årene mellem 400 og 200 før Kristi fødsel. Og mosen havde selvfølgelig så bevaret det maveindhold, som eller rettere sagt, hans sidste måltid, som var jo blevet gravlagt med. Og det er faktisk lidt interessant. Og det er nemlig også blevet analyseret. Og det var en grød, lavet på ukrudtsfrø, især pilurt og spærvel. Så var der lidt korn, og så en spiseskefuld sand. Og det er jo ikke, altså det er jo ikke noget, man skal servere om morgenen, det her, for en dansk familie i hvert fald. Men det her, det er nok mere noget, der ligner tærskeaffald simpelthen. Så det er et, skal vi sige, et affaldsprodukt. Det, der er interessant, det er, at vi har to andre moselige, også Tollundmanden for eksempel. Hans maveindhold viste fuldstændig den samme, skal vi sige, kostsammensætning som det sidste måltid. Og så har vi faktisk også en enkelt nedbrændt kælder op i det nordjyske område. Og ved siden af det ellers i øvrigt meget stort og fint korndepot med helt rent og renset korn, så var der en ganske lille skål med fuldstændig det samme indhold som i de her tre personers maveindhold. Så måske er vi inde på, at det vi har fat i her, det er, skal vi sige, et rituelt måltid i forbindelse med nogle, hvad det hedder, helt specielle ritualer, åbenbart i til tilfælde her, menneskeoffringer, som man foretog på det her tidspunkt her. Hvis vi tæller skeletterne sammen ude hos Niels Lønnerup, som vi kan ane er menneskeoffre, så er der adskillige hundrede mennesker, der er blevet offret i det her tidsrum før Kristi fødsel. En sen del af bronzealderen, og så op til cirka Kristi fødsel. Så det har været, skal vi sige, en integreret del af kulturen på det her tidspunkt her. Så får vi det, der hedder romersk jernalder. Og så er vi gået lige over på den anden side af Kristi fødsel. Og der har vi blandt andet sådan en utrolig fin grav nede på Lolland. Og det, som I ser her, det er udstyret for den her fine grav. Det er faktisk Nordeuropas rigeste gravfund fra det første århundrede efter Kristi fødsel. Den er helt unik. Og blandt andet, så kan I se, så er der et par meget fine sølvbæger, som er romerske, og de vejer faktisk et kilo per styk. Der er endda en vægtangivelse i den. Og hvad de har senere fra Homers Iliaden. Super fint. Det er blandt de tre fineste sæt, vi overhovedet har i verden. Uden konkurrence. Normalt så vil vi jo se, her skal vi have vin i, ikke? Og der er det mærkeligt, at vi har faktisk rigtig meget af det her, skal vi sige, romerske banketservice, som man kalder det, som man sat på bordet i de her fine måltider, når gav banketter eller familier afholdt banketter. Og det er det, I ser blandt andet på billedet til venstre. Der har vi en stor vinkar, resterne af det i hvert fald. Så har vi en stor øse, vi har en vinkande osv. Vi har et komplet romersk banketservice til servering af vin. Men vi har ikke skyggen af romersk vin i Danmark. Det er meget mærkeligt. Vi har ikke engang en amforfragment. Så spørgsmålet er, hvad så man har drukket af de her meget fine serviser. Vi vender tilbage til dem. I forbindelse med den her fine grav her, der lå en gravlagt mand på omkring ca. 35 år. Og vi overvejer stærkt at få lavet det, man kalder for strontiumanalyser på manden, fordi så kan man bestemme, hvor er det, han kommer fra. Og der kunne det være interessant at få at vide, om det er en mand, der for eksempel har været ude at rejse, siden han har sådan et fint romersk service i en international særklasse. I bunden af bæret, den skal I lige have med, der står der faktisk indridset et navn, Silius. Og vi ved, at Silius han var øverstkommanderende for den romerske hær, som drog på straffeekspedition efter, at Varus havde mistet tre legioner i Teutoburgerskoven. Og der er der noget, måske noget, der kunne tyde på, at det her faktisk har været et service tilhørende Silius i den romerske hær, som er givet som det, man kalder for en diplomatgave til en højt rangeret romersk fyrste på Lolland. Der var de altså dengang åbenbart. Spændende. Det, der er endnu mere spændende, det er, at for få år siden, så fandt vi faktisk den bebyggelse, der tilhører den her fyrstegrav, eller den her store, fine høvdinggrav. Og her ser I sådan en rigtig arkeologisk plan, som arkeologer er rigtig glade for, med de store huse her. Og der I kan se, der er flere af dem, der går til synlagen linje her. Det ser ud som, der er to gårde på den her bebyggelse. Det, der er interessant her blandt andet, det er det her store vandhul, som ligger her, og så er kranset af sådan en række af det, man kalder for bålgruber. Og der får I lige et billede af det her. Det er endnu ikke blevet udgravet totalt, men
Det, som vi kan se, det sandsynligvis repræsenterer, det er en plads, hvor man har rent sagt holdt de her blodfester, det vil sige de rituelle samlinger, hvor man i det tilfælde her har kogt store mængder kød i de her bålgrupper. Der har man åbnet den, man har lagt kødet ned, pakket ind i ler eventuelt, varme sten omkring den, så kødet er ikke blevet stegt, men det er nærmest blevet kogt simpelthen. Og det har vi faktisk nogle enkelte beskrivelser af, også fra nogle af de tidlige middelalderlige kilder, om hvordan man har kogt de her store kødmængder til de her store blodfester, altså rituelle fester. Så det, der vi ser igen her, det er, at det er animalsk protein, man har forteret ved de her store selskaber her. Sådan ser det ud, når man graver i noget af de her områder her. Det her er faktisk lige ved siden af selve den store halvbygning. Mængder af knogler, hundredvis af kilo. Og det, der er interessant, når vi kigger på for eksempel vores plads hernede, sammenligner den med en række andre tyske pladser her forskellige steder i det mellemtyske og nordtyske område, det er, hvis I kigger specielt på får og ged, så ligger de på 10-12%, en enkelt på 26%, og ellers så kommer Hobby pludselig her med faktisk 52% får og ged. Det er en helt anden, skal vi sige, fødevaresammensætning, end vi har på alle de andre pladser. Den er helt speciel. Det, der også er interessant ved vores plads ved Hobby, det er, at vi har lavet, vi har nogle tyske kolleger nede i Slesvig, der laver DNA-analyser på det, A-DNA, og de har kigget på det antal eller af haplotyper, som er repræsenteret ved Hobby, og den er omkring dobbelt til tre gange så høj, som den er på alle andre pladser inden for får og ged. Og enten så kan det tyde på, at der er, skal vi sige, der er en meget stor tilførsel af får og geder fra andre steder, siden den har den her meget store variation, eller også så kunne det faktisk være en eller anden årsag, det kunne være, at det er en plads, der arbejder med foravl og altså uldavl. Altså uldforbedring, forbedring af uldkvaliteten. Så man har en stor genetisk variation. Der er i hvert fald flere muligheder for det. Men det vi kan se, når vi graver på Hobby, det er, at det er kød og atterkød, som man er det primære, skal vi sige, den primære fødevare. Det, der så er specielt, vi har andre pladser, hvor der også er tilsvarende, skal vi sige, høje procentdele af får og ged i forhold til kvæg og svin, for eksempel. Men det, der er specielt ved de her pladser her, som vi kalder for elite-residenser, det er altså det er storgårde, det er pladser, der tilhører udelukkende ganske lille segment af befolkningen, det er, at det er unge dyr. De er mellem 10 og 17 måneder, da de bliver slagtet, det vil sige, at de har ikke nået at give noget nævneværdigt uld, og de har ikke kunne bruges i forbindelse med avlsarbejde, for eksempel ikke dem, som der er blevet forteret her. Og det er noget af det, som man kan se, når man analyserer, det er, at unge dyr på de her højstatuspladser, der er et kvalitetsniveau, som er betydeligt over det, som man finder på andre pladser. Så har vi et enkelt eksempel her, og der kan I faktisk i øjeblikket se en lille udstilling over på Nationalmuseet ved indgangen til Danmarks Oldtid. Der er hun flyttet ud her, og det er en kvindegrav fra Julinge på Sjælland, 200 efter Kristi fødsel. Nu er vi gået lidt op i tiden, et par hundrede år senere end Hobby. Og hun er også blevet undersøgt, og det er blandt andet Marie-Louise Jørkov og Karin Frey, der har kigget på hendes isotoper, og igen så kan vi se, isotopsammensætningen i hendes knogler viser, at det er baseret på animalsk protein, et meget lavt indhold af planteprotein. Derimod så ved vi også, at hun er ganske lokal, så det vil sige, at hun er opvokset i Danmark. Det er altså ikke en fremmed person, selvom hun tilhører et, skal vi sige, socialt segment, vi ellers ikke har fat i. Det, der kan undre her, det er, at hvorfor søren på det her tidspunkt får vi alt det her, skal vi sige, de her romerske importvarer. Og det her er en fin grav nede fra Himlingøje nede på Stevns, i nogle af de her meget rige grave, vi har fra yngre romersk jernalder dernede, tiden omkring det 3. århundrede, fyldt med romerske bronzer, som er produceret i Rhinområdet. Hvad i verdens rige lande har man brugt det til? Og i det hele taget på det her tidspunkt, hvorfor får vi alle de her romerske varer på det her tidspunkt? I det andet, 3. århundrede, så dukker runerne op, og vi får romerske importvarer, vi får romerske mønter, romersk guld, sølv og bronze i stor mængde begynder at cirkulere i det sydskandinaviske område.
Og spørgsmålet er ikke, om der rigtig også kommer andet ind på det her tidspunkt her. Og når man kigger på nogle af det, som arkeologerne kalder for gårdstofter, det er den her indhegnede tofte, der ligger omkring de her gårdsbygninger, så kan vi se, at de vokser generelt op igennem Danmarks jernalder. Og spørgsmålet er ikke, om det vi egentlig måske ser der, det er, at man begynder at få havebrug og hvad tider på ind på gårdene. Og det vil sige, der er de selvfølgelig indhegnet og beskyttet mod dyrene, men om vi ikke egentlig har et relativt stort input af, skal vi sige, romersk havebrug. Vi ved, at romerne havde et meget fint havebrug i forbindelse med deres store villaer for eksempel, og det skulle være underligt, om der ikke er nogen af de idéer, som også møder op eller tropper op i det danske område på lige på netop det her tidspunkt her. Vi kan se nogle af de gamle marksystemer, som vi har op til årene omkring år 200, de bliver afløst af nye marksystemtyper, som netop kunne afspejle, at man begynder at få romerske elementer ind. Og i det hele taget, så får vi også pludselig dejekværnen dukker op, hvor man kan begynde at kværne betydeligt større mængder korn, end man tidligere har kunnet med de ganske simple skubbekværner. Og drejekværnen er også typisk et romersk element. En hver romersk kontubernium, altså sådan en herenhed, de havde hver deres drejekværn, når de tussede rundt i det europæiske område, sådan så de kunne være selvforsynende med hensyn til brødbagning og kornproduktion. Så sker der noget interessant, og det sker faktisk over hele det sydskandinaviske område i det 6. århundrede, der dukker der pludselig anlæg op af den her type her. Enorme bygninger, 50 meter lange haller, og så en masse bygninger her, som vi faktisk ikke ved, hvad er. Det her er en situation lige fra vikingetid ved Tisø, men der er tydeligvis et skift i forhold til de ældre gårde, vi har fra det, fra de foregående perioder. Det vi kan se i konsumptionen her, det er, at der er meget stor artsvariation, fisk, padder, fugle og pattedyr. Padderne er sandsynligvis nogen, der er helt af sig selv faldet ned i de her, skal vi sige, affaldshuller, hvor vi har samlet knoglerne op fra. Men nederst kan vi se, det er svin, der først og fremmest er blevet forteret på pladserne her. Men så kan vi igen se, når vi kigger på det, sådan en eliteresistens som den her, det er, at det er unge dyr, som man er specielt interesseret i. Og det er altså kødkvalitet af, skal vi sige, den lækreste, møreste kød, man spiser. Det er ikke gamle, udtjente dyr, malkekøer eller gamle grise, svin, som ikke smager særlig godt. Det har været en luksuskonsumption. Og den her, skal vi sige, den konsumption af den her kvalitet, det er faktisk ikke noget, vi ser, når vi kigger på isotoperne. Så vil det bare sige svin eller kvæg. Det skelner ikke mellem kvaliteterne jo. Så har vi enkelte offerbrønde, den springer vi lige over her. Nu har Eva lige vinket mig med en vognstang. Og hvad tider, men noget af det, der sker i slutningen af vikingtiden, det er, at der begynder at dukke røgrykket agersystemer op. Og det er sådan nogle, som vi ser her, og de bliver faktisk lagt ud over meget store områder. Og de afløser nogle af de ældre marksystemer, vi har. Det, der er fordelen ved de her røgrykket ager, det er, at de virker drænende. Det vil sige, meget af det vand, som tidligere rent udsagt lå og flød rundt omkring i alle mulige lavninger på de danske jord, de forsvinder, de bliver drænet væk simpelthen. Og det vil sige, at man kan ekspandere sin kornproduktion ud i områder, hvor man ikke tidligere har kunne gøre det. Og det vil sige, at kornproduktionen vokser på det her tidspunkt. Det er der ingen tvivl om. Det er også det, at møllerne begynder at dukke op. Pludselig træder mændene sandsynligvis ind på scenen. Nu er der noget med et gear og noget teknik, så det må vi hellere overtage, siger man. Og hvad det er, de gamle drejekværne og skubbekværne, de går simpelthen ud af brug på det tidspunkt. Det vil sige, at produktionen vokser markant. Hvis vi så kigger netop på romersk jernalder og vikingtid og middelalder, så kan vi se, at romersk jernalder ligger enormt koncentreret. Og som Niels Lønnerup siger, kød, kød, kød og atter kød. Og hvis der er en bolle en gang imellem eller en fisk, så kan vi faktisk ikke se det. Vikingtiden, så kan I se, så sker der faktisk noget. Det begynder at flytte sig over imod det, skal vi sige, det marine område her. Der begynder helt klart i vikingtiden at komme mere fisk ind. Og i middelalderen vokser den endnu mere derover af, og det ved vi jo godt, at der kommer blandt andet noget ind med fast og så videre, hvor man netop spiser tørfisk. Og det vil sige, så begynder netop den marine føde at dukke op i stadig stigende grad i vores kostindtag. Den springer vi lige over. Så slutter vi lige af med det her. Og det har jeg lånt fra Henrik Balslev,
som at der beskriver nogle af de, skal vi sige, de planter eller fødeplanter, som vi faktisk har ret svært ved at finde i det arkeologiske materiale. Og her har Henrik Balslev lavet en oversigt over, hvornår de dukker op, enten arkeologisk eller i de skriftlige kilder. Det, der er interessant, det er, at hvis vi lige hopper videre til den næste, det er, at der kommer en tilsyneladende meget stor antal af planter ind på det her tidspunkt her, allerseneste vikingtid og ellers middelalder. Raps, salat, løg, porre, gulerod, fennikel, persille. Og hvis I kigger på farven, så kan I se, at der er faktisk mange af dem her, som har deres oprindelse nede i Middelhavsområdet. Og der tænker man udenbart, hvorfor søren er de planter ikke kommet op i forbindelse med, at vi fik alt det andet romerske ind i det andet 3. århundrede efter Kristi fødsel. Og det kan meget vel være, at vi faktisk har fået middelalderplanter ind på det tidspunkt. Men vi kan ikke se dem i vores arkeologiske levn simpelthen. De er usynlige. Også fordi sådan noget som salat, det holder jo pokker mig ikke særlig lang tid, før det er blevet ret kedeligt. Så vi finder det ikke som makrofossiler, og det er lidt af et problem for arkeologerne. Så tager vi lige til allersidst en af de veje, som vi netop kan gå, og det er ved Lars O. Dragsted, som faktisk sidder herovre ved væggen, det er, at man begynder at kigge efter metabolitter, og det gør Lars O. Dragsted i blodplasma. Der kan man konstatere appelsin, gulerod, andre interessante ting, salater osv. der. Det er enormt krævende og tidskrævende at lave den øvelse her, men vi kan se en person, der for eksempel har spist gulerod, og det kan man afsløre ved hjælp af at kigge efter metabolitterne i blodplasmaen. Og der tænker vi udenbart, kan vide, om man også kan, det også findes bevaret for eksempel i vores skeletters kollagen. Vi ved, at det sidder faktisk i tandsten, er der bevaret nogle af de her metabolitter, så vi kan få et helt andet detaljeret kostindblik. Men hvis det lykkes at få den her metode til at virke, så kan vi faktisk gå ind og begynde at få et, skal vi sige, et meget mere kvalitativt indblik i kostsammensætningen i den dansk forhistorie og middelalder for den sags skyld. Og så tror jeg, det er Arne Astrup, der klør på om lidt med, skal vi sige, vores nutid. Om vi stadig har fortsat den her med at gafle gevaldig masse mængder af kød og ganske lidt grøntsager og brød. Tak skal I have. Jeg tror, jeg vil starte med at sige, at vi kan nok ikke bruge undersøgelser over, hvor lang tid man har levet, og hvad man døde af, den slags til at bruge det som en slags bevisførelse af, at den ene eller anden kost er bedre, fordi dengang døde man jo selvfølgelig af en lang række infektionssygdomme og traumatiske ting og sådan noget, som man ikke havde nogen jordisk chance for at behandle dengang, som man kan i dag. Så der er rigtig mange andre ting, der spiller en rolle. Det, jeg vil prøve at kigge lidt på, det er egentlig måske en lidt åben og kritisk tilgang til at sige, altså den kost, man spiste dengang, altså hvis vi taler om det som en, der hovedsageligt har været sådan en jæger-samlerkost bestående af meget animalsk protein, altså fra forskellige kødtyper og vildt, og så også faktisk kombineret med en lang række af de vegetabilske fødevarer, som man kunne samle i form af grøntsager, nødder og den slags, og så selvfølgelig også skaldyr og fisk. Men hvor man egentlig ikke har haft tilgangen til de store mængder stivelsesrige kulhydrater og sukkerarter, som vi har i dag, og som udgør en stor del af vores kost, og som blev introduceret der, hvor man begyndte at dyrke landet. Og der er ingen tvivl om, at der er en vis romantisering over det her, som måske nok ikke har så meget videnskabeligt belæg i virkeligheden. Men derfor synes jeg, at det er meget relevant at stille nogle spørgsmålstegn om hvorvidt at introduktionen af de både store mængder stivelse og sukkerarter, plus også at de fedtstoffer, som vi i høj grad har introduceret, er faktisk noget, som man kan sige, at menneskekroppen ikke rigtig har set i de mængder tidligere, og derfor kan man godt se spørgsmålstegn ved, om det måske kunne have en betydning for vores helbred. Det er jo sådan, at der er rigtig mange populære bøger inden for det her område, og der kommer hele tiden nogle nye, så det kan næsten være svært at følge med i, hvad det er, de indeholder, men selvom de optræder under mange forskellige nye navne, så er
de principperne sådan set stort set det samme, altså egentlig baseret lidt på Atkins, men noget forskellige modifikationer, hvor man kan sige, at det er hovedsageligt, at man skærer ned på kulhydraterne, altså på de stivelsesrige kulhydrater bliver der skåret ned på sammen med sukkeret, og så at de kulhydrater, som der så er tilbage, fortrinsvis skal være nogen, der har et lavt glykemisk indeks, det vil sige, at det er nogen, der giver anledning til nogle langsomme og ikke så markante blodsukkerstigninger i modsætning til dem, der har det høje glykemiske indeks, som altså giver nogen hurtigere. Og det, der bestemmer det, er ikke kun altså, hvor meget fuldkorn der, og sådan noget der er i, men der er altså også nogle forskellige andre egenskaber med hvor store fibermængder der er og forskellige andre ting, der bestemmer de her ting. Men under alle omstændigheder, så kan vi faktisk se, at altså, det er det, der ligesom kendetegner de her kosttyper, og det er også det, som egentlig kendetegner stenalderkost, nemlig at alle de stivelsesrige fødevarer, at de faktisk, altså alle dem, i hvert fald der kommer fra afgrøder, som altså det vil sige ris og pasta og brød og den slags sammen med sukker, at de ting faktisk, at de er fjernet totalt. Og det betyder jo også, at brød, det bliver sådan noget nøddebrød og sådan andre ting, hvis man skal lave brød, fordi man altså ikke må bruge de her stivelsesrige kornprodukter. Hvordan harmonerer det så egentlig med de her kostråd? Fordi jeg stod selv for at lave kostrådene i 2004, og da vi så havde en ny gruppe, der skulle revidere dem, var jeg også med denne gang. Jeg må sige, at jeg har været lidt skeptisk over for udformningen af dem, men da det nu være. Vi var nogen, der lavede det videnskabelige grundlag for det, og så er de så af en anden gruppe blevet udmøntet. Men det, jeg tror, vi kan sige, der er jo er enighed om, og som også altså går igennem i sådan en stelalderkost, hvis vi skulle tage det, det er jo sådan noget som grøntsager og frugt og fisk, og så kan man sige mindre sukker og så videre. Men måske der, hvor man kan tale om, skal kødet være magert og så videre, skal det være mere mejeriprodukter? Jamen, de er stadigvæk mejeriprodukter, er sådan set tilladt i de fleste versioner af stenalderkosten. Og det tror jeg også, at vores arkeologer de er enige i. Man har faktisk fundet sådan nogle kar her, hvor man lavede ost, og man kan finde DNA også, der viser, at man har fået, man faktisk har brugt mælk og også forarbejdet det. Det, der så er kommet ind i det her, kan man sige, har jo ikke noget med fødevare, eller det er jo ikke fødevarebaseret råd, det er så mere næringsstofbaseret råd, at man skal spise mindre mættet fedt, og så skal man spise mindre salt. Og det er måske nogle af de råd her, som man kan sige, der er lidt oppe og vende i øjeblikket, fordi der faktisk her bare sidste 3-4 år er kommet en hel del nyere studier, som måske flytter på alt det, vi går og tror. Men lad os nu prøve lige at se. Altså, da vi lavede vores kostråd der i 90'erne og i op omkring år 2000, dengang, hvor vi havde ernæringsrådet, som jeg var formand for, der lavede vi jo også nogle forskellige andre tiltag. Og dengang lå Danmark faktisk rigtig dårligt i forhold til hjertekardødelighed. Vi havde en meget høj forekomst af hjertekardødelighed i Danmark. Men det er faktisk gået den rigtige vej, og I kan se her, de senere år er vi rykket helt ned til, at vi ligger helt hernede ved Grækenland, som er sådan et middelhavsland, og I kan se, så kommer alle middelhavslandene hernede sådan gennemgående. Men vi har nogle lande her, som ligger rigtig højt, og det er jo meget fra særligt den gamle Østblok, men også Finland og så kan vi se Irland, Storbritannien, Sverige, vi har faktisk overhalet de andre nordiske lande. Og hvis vi ser på faldet i forekomsten af hjertesygdom, ja, hjertekarsygdom faktisk, så er Danmark, vi har slået alle de andre. Det er sådan helt Vosniakke-præget, ikke? Nu er vi virkelig kommet op i eliten. Faldet er på over 70% i forekomsten af altså blodpropper i hjertet og slagtilfælde i forhold til bare inden for de her. Og det gælder faktisk også en længere periode, som tager de sidste 30-40 år. Altså en fantastisk fald, der særligt er kommet de sidste 10-20 år. Da jeg som ung reservelægepasset skadestue på Hvidovre Hospital, og der var det jo sådan, at man fik jo aldrig lov til at sove, fordi der kom hele tiden blodpropper ind i hjertet og hjertestop. Og i dag er det faktisk så dramatisk fald, så man ser det ikke så meget. Nu lever folk så til gengæld længere, meget længere, og det gør, der er rigtig mange, der lever med deres hjertesygdom, men det er faldet dramatisk. Og hvad så det? Ja, et eller andet må vi jo have gjort rigtigt, siden at vi har fået det fald her, også i forekomst.
Og i dag tror jeg nok, altså alle vil jo tage deres del af æren. Hjertelægerne siger, fordi de er blevet bedre til at behandle alt muligt. Men vi kan også se på forekomsten, at den er faldet. Det er ikke kun dødeligheden. Og det er ophør med tobaksrygning, og så er det fordi, vi har forbudt transfedtsyre. Fordi det er det eneste, hvor Danmark adskiller sig fra de andre lande her, som vi sammenligner os med. Vi var de første til at forbyde transfedtsyre. Det gjorde vi i 2004, efter at Ernæringsrådet havde indstillet det flere gange. Og jeg ved et morgenmadsmøde sagde til Rit Bjerregaard, at nu synes jeg, at vi havde så meget dokumentation, som man burde egentlig forbyde det. Hvorefter departementschef Ottesen, han sad ved siden af og sagde, nej, det kan man jo slet ikke, så får vi EU på nakken, og det er en teknisk handelshindring, og alt sådan noget, det kan man ikke. Hvorefter Rit, hun sagde, det synes jeg er en god idé, Arne, det gør vi bare. Og så blev det sådan, og i dag er der 8 lande, der er fulgt efter. Men transfedtsyre har vi jo i dag erkendt, virkelig var det mest giftige fedtstof, man overhovedet kunne finde frem. Og mange af de gamle undersøgelser, hvor man har givet mættet fedt skylden for alle de ulykker, der har været, var egentlig transfedtsyren, der snedede sig ind. Fordi før 93 var der slet ikke nogen, der interesserede sig for transfedtsyre, som jo er det, der bliver lavet, når man tager planteolier og hærder dem og gør dem hårde til hårde margariner. Så sker der den omdannelse af de her fleromættede fedtsyre, som så bliver til transfedtsyre, som altså er så giftige. Og dem er vi så sluppet af med nu. Så altså noget rigtigt er der sket, men det var så egentlig ikke så meget måske kostrådene. Det var egentlig snarere, at vi fik styr på de der transfedtsyre og fik dem forbudt. Men hvad der ellers sket? Er det hele så godt? Nej, altså det vi til gengæld har set, samtidig med at vi har raslet ned i hjertekarsygdom og dødelighed af det, så har vi fået en fedmeepidemi, hvor det her det er forekomsten af svær fedme hos unge værnepligtige mænd, der møder op på session. Og det er rigtig gode tal, fordi I ved, det er obligatorisk at møde op. Så om man længere ikke kommer, så kommer MP'erne og henter en. Plus, at det ikke er selvrapporteret højde og vægt. Fordi altså, det er jo et andet problem. Det er, hvis man ringer til folk og spørger, hvor høje de er og hvor meget de vejer, så er der det, der hedder Garfield-syndromet. Og det er, at hvis man gør det med nogle tusind mennesker, så bagefter inviterer dem ind til et informationsmøde, og så siger lige inden I skal ud, skal I lige vejes og måles, og så sammenligner med det, de selv oplyste et par dage tidligere. Så kan man se, at alle dem, der er meget høje og slanke, de tager faktisk lidt centimeter af og putter lidt på i fylden, mens dem, der er lave og kraftige, de putter lidt højt på højden og tager en lille smule af. Og det er sådan en trang til måske ubevidst at normalisere. Men jeg døbte det Garfield-syndromet, fordi Garfield han siger, I'm not overweight, I'm under tall. Og det er jo rigtigt, hvis bare at han var lidt højere, så var hans vægt jo perfekt, og så havde han et optimalt BMI. Men det sker altså ikke her, fordi vi faktisk er i den situation, Vi er faktisk i den situation, at det er målt og vejet af en militærlæge og sygeplejerske og de andre, der var der. Og I kunne se, at der var ingen, der var fede simpelthen efter 2. verdenskrig der. Så altså, den kost, som vi står og taler om med agerbruget og alt det her, der er introduceret ulykker, nej, det har den nok ikke gjort. Den har faktisk sikret, at der er nogle flere mennesker, der kunne overleve, og man fik en forsyningssikkerhed med kalorier og fødevarer. Men det, der er sket, er, at der er sket nogle ting her i efterkrigsårene. Der er altså sket nogle ting nærmest i hele den vestlige verden, den industrialiserede verden, hvor vi kan se, at vi har fået den her fedmeepidemi. Og spørgsmålet, men hvad er det egentlig, der forårsager den? Jamen, det er selvfølgelig forårsaget, at folk de spiser flere kalorier, end de forbrænder. Det er en naturlov. Men om der er nogle specifikke faktorer, der spiller ind i det, er noget, der er meget diskuteret. Og det er nok slet ikke så simpelt, så man kan koge det ned til en enkelt faktor. Men vi ved jo, at overvægt forårsager en lang række forskellige sygdomme, og hvis det får lov til at fortsætte med at stige, så vil vi sætte noget af det, alle de gevinster, vi har hentet på hjertekarsygdomsområdet, det vil vi sætte over styr, fordi vi kan se, at i dag er en del af de kræfttilfælde, vi får, skyldes faktisk overvægt, og hele type 2-diabetesepidemien skyldes faktisk også overvægt. Men spørgsmålet er, hænger det sammen med stenalderkosten? Jamen altså, stenalderkosten er jo, man kan sige, at man må spise masser af alle de her ting, hvor det er alle de proteinrige sager her. Men så er der også sådan noget som mejeriprodukter, nødder, mandler, grøntsager, rodfrugter, bær og frugt, oliven og rapsol. Jeg ved ikke, altså, hvor man i Romerriget dernede, der fik man det i hvert fald, rapsolen er nok kommet til noget senere. Men i hvert fald så er det primært alle de kornbaserede
fødevarer, som er stivelsesrige, som vi har udelukket. Og også det der honning fik man jo også dengang, men det var meget, meget beskidende mængder, og det var virkelig et luksusprodukt i modsætning til den måde, vi indtager sukkerrige varer på i dag. Men i dag begynder vi faktisk at vide en hel del om, hvad er sundhedsværdien af alle de her forskellige fødevarer. Vi har tenderet til meget tidligere op at lave kostundersøgelser og forsøg, hvor vi egentlig puttede alle de her ting, hvad folk spiste ind i en computer, og så fik vi det ud i, om de spiste mættet, fedt, flerumættet, målumættet og protein og stivelse og alt det der. I dag har vi fundet ud af, at så simpelt kan man ikke gøre tingene, og gør man det, så går man helt galt i byen. Fordi hver eneste fødevare er en matrix af tusindvis af stoffer, som ikke kan koges ned til, at man kan ikke bedømme, om ost er sundt eller usundt for hjertekar, alene ved at se på, hvor meget mættet fedt og salt der er i en ost. Det kan man simpelthen ikke. Begynder man at fodre folk med ost, så sker der noget helt andet end det, man troede. Man troede nemlig, at når alt det mættede fedt ville jo øge LDL-kolesterol den dårligere, også øge hjertekarsygdom, hæve blodtrykket på grund af salt, men når man gør det, så sker der noget helt andet. Og det er fordi, der er nogle masse andre ting i ost, som gør, at det slet ikke opfører sig på den måde. Så vi har lært, at tingene er meget mere komplekse, end vi har troet. Og det samme gælder faktisk også en række andre fødevarer. Så det, vi har kigget meget på i dag, og hvor vi har begyndt at få et nyt billede, det er faktisk det med mættet fedt, som jeg jo har banket i befolkningen, at det var noget af det værste, man overhovedet kunne indtage. Vi har sågar i Ernæringsrådet sendt en pressemeddelelse ud på et tidspunkt, hvor mejerierne udgav en Karolinebog, hvor der var spækket med mættet fedt. Der skrev vi, gav vi faktisk Arla og Mejeriforeningen medansvar for det høje dødelighed af hjertekarsygdom i Danmark. Og altså, i dag kunne de måske, hvis ikke sagen havde været forældet, så kunne de have sagsøgt mig for det, fordi det var faktisk drønende forkert. Men sådan er det jo, det er ud fra den bedste viden på daværende tidspunkt. I dag kan vi faktisk se, at hvis vi kigger på alle de store befolkningsundersøgelser, hvor man havde fundet de her sammenhæng mellem mættet fedt og hjertekarsygdom. Hvis man fjerner transfedtsyrene ud af dem, så begynder man faktisk at... så kan man slet ikke se det mere næsten. Man kan faktisk ikke se det. Og hvad der endnu værre, det er, at hvis man begynder at sammenligne det for eksempel med kulhydrater eller med de langkædede planteolier, altså N-6 planteolierne, som vi indtager rigtig meget af, så ser det faktisk ud til, at forekomsten af hjertekarsygdom stiger, hvis man skifter sit mættede fedt ud med de her polyumættede eller med kulhydrater, afhængig af, hvad det er for nogen. Hvis det er de grove kulhydrater, fuldkornsprodukter og med lav glykemisk indeks, så er det bedre at skifte mættet fedt ud med det. Men hvis det er sådan noget hvidt brød, for eksempel, og hvid ris, så er det værre. Så nu er vi pludselig nede i noget, hvor man kan sige, at det bytter vender lidt op og ned på meget af det, vi har troet. Og jeg vil også sige, at diskussionen er ikke slut endnu. Det er bare for at vise jer, der kommer hele tiden, det her er jo fra september den her, der kommer hele tiden nye store studier, som faktisk har samlet al den eksisterende viden, alle de gamle studier, der nogensinde har lavet, prøvet at rense dem op, som godt man kunne, og så lagt dem sammen. Så der er ikke tale om et nyt studie, der kommer og er i modstrid med det gamle, men det er alle den hele bevisbyrden, der man prøver at samle i såkaldte metaanalyser. Noget af det, som man har kigget på, det var sådan nogle lodtrækningsstudier, som man giver større vægt i evidensen, end man gør med befolkningsundersøgelser. Fordi hvis man ved lodtrækning fordeler nogen til at spise forskellige ting, så kan man sikre sig, at det eneste forskel, der er mellem de to grupper, er præcis det, man vælger, sådan i teorien i hvert fald. Og der kan man så, hvis det er hjertepatient eller nogen, der er ældre med høj risiko for at få hjertekarsygdom, så nøjes man ikke med at måle blodtryk og kolesterol. Så kan man faktisk måle, hvor mange der får nye blodpropper eller dør i de to grupper. Og det mener man, det er jo stærk dokumentation at kigge på antal blodpropper i de to grupper. Det er jo det, vi alle sammen er interesseret i. Og sådan nogle studier kan man nu se, at lægger man dem sammen, det her det er fra et australsk studie, så viser det Gud hjælpe med, at dem, der ved lodtrækning blev fordelt til at få flere umættet fedt af ren end -6, at de faktisk har en højere forekomst af hjertekarsygdom end dem, der får mættet fedt, som smør for eksempel. Og det vender jo godt nok noget op og ned på alt det, vi går og siger. De har så taget og lagt alle de undersøgelser sammen, som der eksisterer, og det her det er lidt kompliceret, men hvis man sammenligner
Hvis man sammenligner mættet fedt med rent flerumættet af dem, der hedder N-6, som typisk er solsikkeolie og vindruekerneolie og majsolie, jamen så får man altså til sydenlædende en højere forekomst af hjertekarsygdom, hvis man i stedet for, altså i forhold til mættet fedt for eksempel for smør. Hvorimod, at hvis man sikrer sig at have N-3, altså de her fiskeolier, N-3 fiskeolier, dem har man jo også i planteriget, det der hedder alfa-linolensyre, som man typisk har meget af i rapsolie, eller i, også i hørfrøolie og sådan noget. Men i rapsolie, der kan man se, jamen, så får man faktisk en lavere forekomst af hjertekarsygdom, hvis man skifter smøret ud med sådan nogle med de blandede. Og det begynder jo at egentlig at sætte et spørgsmålstegn, hvad pokker er det så egentlig, at man skal spise, hvis man endelig vil have den optimale sundhed? Hvad er det for nogle fedtstoffer? Jamen, der ser det ud til, at hvis man taler om fedtstoffer, så er det olivenolie og rapsolie, der faktisk er de allersundeste. Og det er fordi, de har altså det her indhold af alfa-linolensyre, som man kan sige, som er planterigets fiskeolie. Og der kan I se, at det er nul i nogle af de her, som solsikkekerne og hørfrø, eller hvad hedder cotton, det er bomuldsolie, og fra majs. Det er meget, meget, meget lavt, men det er typisk vindruekerneolie og også majsolie, det er lavt i. Hvorimod, at vi har altså et højt indhold. Så pludselig er det rapsolien og olivenolien, og sådan set også, altså det ser ud til at være de sundeste olier. Det, man jo så er begyndt at spekulere over, det er, når, hvad pokker er det så egentlig, vi har gjort, når vi har introduceret. Vi hørte jo fra Lars' foredrag, at det, man spiste dengang, det var jo i høj grad marine fødevarer, man havde, og så i et vist omfang også selvfølgelig landbaserede kødtyper. Men det, man kan se, der fik man jo så mættet fedt, og man fik så de her N-3. Det, der er sket med introduktionen af de planteolier, som vi bruger i enorme mængder af, det er, at hele balancen mellem N-6 og N-3 er blevet dramatisk forrykket i vores kroppe. Og det, man begyndte at kunne se, at det er et problem. Det er jo noget af det, der styrer en hel masse af de her hormonelle systemer i kroppen, som også har meget at gøre med inflammation og med risiko for kræft. Og der kan man altså se her, at der er visse holdepunkter for, at den her balance faktisk ser ud til at være forbundet med en øget risiko, for eksempel for brystkræft, hvor vi har en nærmest uforklarlig stigning de sidste 50-60 år. Og det kunne måske, jeg siger måske, være noget, der kunne forklares ved, at vi har for lidt N-3 i vores kost i forhold til N-6. Så jeg vil sige, at altså de sidste år er ikke sagt i den her, men I kan godt begynde at fornemme, at måske er der alligevel noget rigtigt i den gamle kost der, hvor vi ikke havde introduceret transfedtsyre, fordi det er noget, man laver på fabrikkerne, når man laver margarine. Vi har ikke introduceret de der enorme mængder af de her planteolier, som indeholder N-6, fordi det eksisterede simpelthen ikke dengang. Og der ser det ud til, at vi ligesom ikke har forstået, hvilke biologiske betydninger det havde, de meget vigtige ændringer, vi har lavet i kosten. Ligesom at når vi har introduceret store mængder stivelse fra alle de her kornprodukter, så har det jo ikke set ud til at gøre noget som helst andet, end det forhindrede folk i at dø, fordi når der var fødevaremangel og underernæring. Men i vores samfund, hvor vi så har rigeligt af det hele, der ser det ud som om, at det er et problem, fordi vi ikke er tilstrækkeligt fysisk aktive. Hvis man er super fysisk aktiv, så er det ligegyldigt, hvad man spiser, fordi man brænder alle de der ekstra kalorier, de bliver brændt af. Så det gør ikke noget, om det er hvidt franskbrød, eller om det er smør, eller hvad pokker det er. Det gør faktisk ikke den store forskel, så længe man er meget fysisk aktiv. Men det er der ikke ret mange, der er mere. Og derfor er det jo hovedparten af den danske voksne befolkning, der faktisk vejer for meget. Og det er en blanding af nogle forskellige ting, men den her fysiske inaktivitet, at vi sidder for meget ned, spiller en meget stor rolle i det. Og det gør faktisk, at så kan vi ikke tåle alle de her stivelsesprodukter, som er meget raffinerede. En anden ting, hvor der er kommet, vil jeg sige, et noget, som der er kommet også helt bag på mig, det er faktisk, at man er begyndt at sætte spørgsmålstegn ved, om det her med at skære ned på saltet nu også overhovedet er en særlig god idé. Jeg tror, der er stor enighed om,
at store mængder salt er skadeligt, men hvor langt skal det ned? Og der kan jo se, at det er sådan, at vi spiser typisk omkring 10 gram for mænd og en 7-8 gram for kvinder, og det vil de officielle anbefalinger gerne have ned på en 5-6 gram. En forsker, der hedder Niels Gravdal, inde på Rigshospitalet, han har igennem en årrække lavet sådan nogle meta-analyser, hvor han har samlet alle de studier, der er lavet, hvor man har undersøgt sammenhængen mellem saltindtag og så hjertekarforekomst og hjertekardødelighed. Både fra befolkningsstudier, han har også set på det, af de her lodtrækningsstudier. Og han har ikke bare kigget på blodtryk, han har kigget på netop med blodpropper og død. Og Niels der har publiceret i nogle fine internationale tidsskrifter. Jeg må indrømme, jeg blev meget overrasket, da jeg så det. Men fordi han siger faktisk, at det interval, vi spiser i dag, ser ud til at faktisk at være det sundeste. Og at det er farligt at få det for langt ned, ligesom det er farligt at få det for højt op. Nu er det her, det er natriumindhold. Og hvis man skal oversætte natrium til salt, som vi hælder på, der er bordsalt, så skal det gange med 2,5. Og der kan I se, at han finder faktisk, at efter hans analyser af det sunde interval, der hvor man har den laveste forekomst af hjertekarsygdom, i stedet mellem de her 6 og 12 gram om dagen. Og det er jo lige præcis, hvad der ligger danskernes jo forbrug inde i det her interval. Så det er jo så lidt af en bombe under det hele. Men kan vi nu tro det? Der kom faktisk her i august måned nu en ny undersøgelse, som var baseret på et kæmpestort studie, og I kan se, at alle de her forfattere, det er fordi, de kommer alle med deres studie hver, som de så lægger sammen, og så bliver det publiceret i verdens fineste lægevidenskabelige tidsskrift, New England Journal of Medicine. Og der finder man faktisk noget, der støtter Niels Gravdals analyser ganske dramatisk, fordi man finder også, at den faktisk kurven er flad hernede, både for det her så indtaget, og der har man altså ikke målt indtaget, man har målt, hvor meget der kommer ud i urinen. Det er nemlig meget mere objektivt og sikkert, fordi I ved, det man spiser, det kommer ud i urinen, i hvert fald for saltens vedkommende, det tilbageholder vi jo ikke rigtig noget af. Så derfor at måle i urinen er lidt bedre, end at spørge folk om, hvad de har spist, fordi det kan være ret usikkert. Og der finder han faktisk, eller der finder den gruppe her faktisk, at et saltindtag mellem 7,5 og 15 gram var forbundet med den laveste dødelighed og risiko for hjertekarsygdom. Det er deres konklusion. Så det må siges at være lidt af et bombe under hvor alle kampagnerne, hvor vi har sagt til folk, at de skal skære ned for saltet for at nedsætte blodtrykket og nedsætte risikoen for hjertekarsygdom. Men hvad pokker er det, der sker, når man skærer ned på saltet? Så falder blodtrykket jo, og det burde da være godt, ikke? Men der sker faktisk noget lidt specielt, fordi hvis Niels Gravdal også kiggede på, at når man skærer ned på det, kroppen opdager faktisk, at der mangler noget salt. I hvert fald, hvis man går for langt ned. Og det er jo fordi, saltbalancen er reguleret i kroppen, jo, altså nyrerne tilbageholder, udskiller, og der er hormonsystemer osv. Og der sker der altså det, hvis man begynder at skære for meget ned på det. For det første får man trang til at spise noget salt. Så det kan godt være, at industrien har nedsat alle leverpostej, spegepølser og brødet saltindholdet dramatisk i det. Men så bruger man til gengæld, ifølge nogle teorier, tenderer man til at bruge noget mere salt fra andre kilder. Og så sker der tilsyneladende det, at hvis man skærer meget ned på saltet, så begynder ens hormonsystem at blive aktiveret for at tilbageholde og spare på saltet, så man ikke udskiller så meget. Og der er det så, at forskerne begynder at sige, er det sådan, at politikerne nu prøver at blande sig i biologien? Fordi det kan være farligt, og det kan være, at det nytter ikke en pind. Fordi altså, det svarer måske lidt til, at har nogen samlet det med, at vi ikke må trække vejret så meget. Prøv at reducere vejrtrækningen med 20% alle sammen. Det kan man godt sidde og gøre et lille stykke tid, men så overtager biologien, og så vil jeg altså have lov til at trække vejret igen. Ikke? Og det er lidt det samme, hvis man får måske altså prøver at spare på saltet. Det er ikke sikkert, at det her det er ikke det sidste ord i den sag, og jeg lover jer for, at mange hjerteforeninger og myndigheder, de siger, lad os nu lige klappe hesten, både det der med mættet fedt og det med saltet. Men jeg fortæller bare, at der er meget undervejs, og personligt tror jeg, at jeg har misinformeret den danske befolkning igennem 30 år, når jeg har sagt, at de skal skære ned på fedtet og spise nogle flere kulhydrater fra ris og brød og kartofler. Og i øvrigt så
skal de skifte smør ud med plantemargariner. Det var en dårlig idé, det var spækket med transfedtsyre, ikke? Og så senere, at vi skulle skære ned på det mættede fedt og øvrigt spare på saltet. Det er altid bedst at være den første, der selv går ud og siger det, i stedet for at sidde og vente på, at der er nogen, der kan sige, hov, var det ikke dig, der øvrigt sagde det der med, at vi skulle skære ned på alt det der? Afslutningsvis vil jeg lige sige, at man drak jo mjøde dengang, og der har været stor diskussion om det her med, at vi ved, at rødvin er så forfærdeligt sundt, så længe man holder sig inden for genstandsgrænserne af det. Og det har jo også af sundhedsårsager, har vinen jo taget sin fremmars i Danmark, og også gået hårdt ud over øllet, som jo er raslet ned. Men ifølge de seneste metaanalyser, og det er altså alvor det her, det er, hvor man har taget samtlige befolkningsundersøgelser på hele verden, som har sammenlignet, kigget på sammenhængen mellem ølforbrug og dødelighed af hjertekarsygdom, og så også vinforbrug. Og der har man lavet de kurver, og kurven for øl og for vin ligger fuldstændig oven i hinanden. Selvfølgelig, vi er meget påvirket af Østerbro-undersøgelsen, hvor Morten Grønbæk jo viste, at rødvinstrikkerne derude, de levede længere, og øldrikkerne gik det pommeren til. Ikke? Men der var altså andre ting, der gjorde sig gældende, fordi øldrikker og vindrikker dengang på Østerbro var altså nogle forskellige typer, og Morten har selv senere vist, at vindrikkerne havde meget sundere kost for eksempel. Der var mange andre ting, der adskilte sig. Så i dag ved vi faktisk, at det der med, at det skal være et glas rødvin, det er noget sludder. Det er lige så godt at være hvidvin, som det kan være øl. Og det tyder meget på, at det faktisk er alkoholen der i relativt tynde fortyndinger, som har nogle sundhedsvirkninger, plus at måske nogle forskellige antioxidanter, som ganske vist er forskellige i øl og vin, men de også har nogle virkninger oveni. Der kan I se, der sidder jeg for mig et glas øl inde i væksthuset derinde på vores fakultet, hvor de har sådan en økologisk Indian Pale Ale fra Herslev Bryggeriet, som smager rigtig godt. Afslutningsvis vil jeg så lige sige, har jeg et par minutter mere? Har jeg et par minutter mere? Ja. Godt. Jeg vil lige sige en lille smule om det der med kulhydraterne og fedme, fordi altså, nu når vi har sagt, at vi skulle skære ned på fedtet og spise flere grove kulhydrater og alt det der, og det er måske alligevel ikke helt er godt nok. Det her, det er, I ved, når man taler om rygning, så fandt man ud af, at der er noget, der hedder passiv rygning, at det faktisk også er skadeligt for ens omgivelser, at man ryger. Jeg har tit hørt nogen, faktisk fra en patientforening, der sagde til mig, at jo, i det mindste, når man er svært overvægtig, så går det ikke ud over nogen andre i hvert fald. Og så tænkte jeg, at jeg måtte jo finde nogle eksempler på, at det ikke var helt rigtigt. Men faktisk er det også sådan, at noget af det, der måske i virkeligheden er med til at bevare en fedmeepidemi, er et meget uheldigt fænomen, som jo fra naturens side er godt, men som er blevet uheldigt, nemlig det her programmering. Nemlig, at vi faktisk udover vores arvanlæg, så sker der også en programmering af os, når vi ligger inde i mors mave, nemlig i hele fostertilværelsen. Og der ser det altså ud som om, at hvis mor er meget overvægtig og tager for meget på under graviditeten, og også spiser de forkerte ting under graviditeten, at så kan man faktisk blive programmeret til selv at blive overvægtig. Og det er der altså meget, der tyder på, at der er nogen, der bliver programmeret til det. Og selvom de lever mega sundt, så er de altså svært ved at komme ned i vægt og holde den dernede, fordi de hele tiden deres biologi vil drive den op. Og derfor er vi begyndt at fokusere meget på at finde ud af, om det er rigtigt og hvor meget det betyder, fordi så i virkeligheden skal indsatsen jo måske primært gøres under graviditeten, så er der altså et åbent vindue der til at måske at gå ind og programmere sine børn til ikke at blive overvægtige og få diabetes. Jeg tror ikke, det er realistisk at skibe alle kornprodukter. Jeg kunne ikke selv drømme om at skibe og spise brød og pasta og lidt ris og couscous og sådan nogle af de ting. Jeg synes simpelthen, det er en del af vores madkultur. Der må være andre måder at gøre det på, og det er der også. Det er nemlig sådan, at vi ved, at protein er mere mættende end kulhydrat og fedt, men måske protein sammen med fedt ser ud til at gå meget godt, hvorimod at fedt og kulhydrat sammen ser ud til faktisk at have en dårlig mættende egenskab, og det er det, der snytter os lidt. Men proteinet behøver ikke være fra animalske kilder. Det kan sagtens, altså det kan også være fra skaldyr og fisk, fjerkræ og vildt, det kan være fra æg, det kan være fra nødder, linser og bønner.
Det mætter fantastisk godt. Så med hensyn til mæthed, er der faktisk ingen forskel på animalsk og vegetabilsk protein overhovedet. Mætter lige godt. Og det ved vi også fra en række undersøgelser, nogle lodtrækningsstudier, hvor man kan se, at hvis folk de får lov til at spise en kost, sådan ad libitum, som har et lidt højere proteinindhold og bare en lille smule mindre kulhydrat, det er så helt spontant begynder de at spise mindre, færre kalorier, fordi man bliver mere mæt af det, man spiser, så spiser man ikke så meget, og så begynder man at tabe sig. Der kan så være stor diskussion om, hvorvidt, at er det nu farligt med alt det der protein? Og det er lidt mærkeligt, at hvis vores forfædre, de tilsyneladende, ligesom nærmest var beregnet til at spise store mængder protein, og så få en masse skyllet ned med en masse grøntsager, og så noget fisk og skaldyr, men stadigvæk store mængder protein, at vi så ikke skulle kunne tåle det. Vi har faktisk lavet sammen med Hans Henrik Parving, der er professor inde på Rigshospitalet, han er særligt diabetes med speciale i nyresygdomme, har vi prøvet at undersøge både knogler og nyrer ved at lave sådan nogle MR-scanninger af de her folk, som spiste store mængder protein eller små mængder protein, plus funktionelle målinger af nyrefunktion. Vi kan se, nyren, den vokser, hvis vi spiser meget protein. Hvis vi spiser næsten ingen protein, så skrumper den. Den kører op og ned, som den har lyst til. Og funktionen af nyrerne følger med, men der er ikke nogen tegn på skadevirkninger af det. Nu taler jeg jo ikke om Atkins, hvor halvdelen af alle de kalorier, man indtager, at de kommer fra protein. Jeg taler om nogle små ændringer, som er inden for noget, der er realistisk og forenlig med en madkultur. Vi lavede et stort studie, som var finansieret af 20 millioner euro, primært fra EU-kommissionen, hvor vi testede af hos 800 familier i hele Europa. Og vi ledte det fra Danmark, og vi fik det også publiceret i New England Journal of Medicine, så skal vi lige blære os lidt med her. Men der undersøgte vi faktisk det her med, om det betyder noget, hvilke typer kulhydrater man spiser, om de har et højt eller lavt glykemisk indeks, altså vi siger eventuelt et højt indhold af fuldkorn, som giver det lave glykemiske indeks, og så også, om det betyder noget at øge proteinet lidt og sænke kulhydratet. Og vi styrede det meste af det ved, at alle familierne fik alle fødevarene gratis i vores supermarked. Herinde på Københavns Universitet har vi sådan et supermarked, hvor folk de får, familier de kan handle ind her på gange om ugen, og alt er gratis. Det er jo dejligt, ikke? Og alle stregkoderne, dem bruger vi selvfølgelig ikke til prisen, når det er gratis. Det bruger vi til næringsstofsammensætning og det glykemiske indeks og fiber og alt det der. Og så når vi scanner dem op ved computeren der, jamen, så ser vi, om de er på den kost der lige præcis, som de skal være. Her ser I jordens dyreste kassedamer. De er kliniske diætister, som får mere i løn end vores PhD-studerende. Så ikke alene har jeg udgiften til de her 800 overvægtige familier, som tæller i hvert fald over 1.500 medlemmer, så skal vi også aflønne alt det her. Så det er godt, vi har Nordea-fonden og EU og forskningsrådene til at støtte os i de her undersøgelser. Fidusen ved det her er altså, at hvis man giver al maden gratis til folk, så smider man det ikke ud og køber noget andet. Man spiser det. Særligt hvis der følger gode kogebøger med, som med opskrift og sådan noget, som matcher lige præcis den sammensætning. Og så får de lov til at spise ad libitum. Der er ikke noget med at tælle kalorier. Spis til du føler dig mæt og fuld, og så hold op. Og det er det ultimative måde at lave kostundersøgelser på. Og spørge folk om, hvad de spiser, og prøve at koble det med noget, det kan give nogle hypoteser. Og lave instruktionsbøger og sige, nu skal I gå hjem og spise efter det her, men I skal selv ud og købe ind og finde varer og alt muligt. Det er også lidt usikker. Hvis man giver folk maden gratis, så kan sådan nogen som Lars Dragsted nemlig fortælle os, de spiser det faktisk, for det kan man måle i urin og blodceller og alt muligt andet, at de spiser de varer. Så det er en god måde at teste på, hvor man vil være helt sikker på, at de har fulgt det. Jeg skal prøve at koge det ned til, vi tog de overvægtige forældre, dem startede vi med at give en militant slankekur, hvor de kun fik 800 kalorier om dagen i 8 uger, så de tabte 11 kilo, de der 800. Hvorfor gjorde vi det? Jo, fordi hvis man lige har haft så stort et vægttab, så er der stærke biologiske kræfter, der gerne vil drive vægten op igen. Det ved I, man begynder at tage på næsten med det samme. Særligt hvis man får at vide, at du bare skal spise ad libitum af en eller anden mad, du får gratis. Ikke? Så det er et hård test at sætte en kost på. Men vi prøvede så fem forskellige kosttyper. En med normal protein, og så enten høj eller lav glykemisk indeks. En med lidt højere protein, op i en 23 procent af kalorierne. Det var kun lidt højere, lidt mindre kulhydrat, og så igen i to versioner af den, en med høj og lav glykemisk indeks af kulhydraterne. Og så den sidste var egentlig den slags, de kostråd, vi gennemgående giver i Europa.
Vi ser efter vægttabet her, dem der fik de her almindelige kostråd, de begyndte at tage på med det samme, svarende til normal protein med det høje glykemiske, altså de hurtige kulhydrater. Hvorimod at dem der fik bare lidt mere protein og lidt mindre kulhydrat, og dem der så fik de lave glykemiske indeks, altså fuldkornsversionen der, der gik det noget bedre. Men kombinationen af skrue ned eller skrue op for protein, lidt færre kulhydrater og så fokus på de der fuldkornskulhydrater, jamen så kunne de faktisk holde vægten i 6 måneder uden at tælle kalorier og alligevel spise sig mæt. Og det synes jeg er ret fantastisk. Men hvad der er endnu mere fantastisk er, I må tænke på, at de kom jo bare hjem med noget andet mad, de har købt ind, der røg i køleskabet og på bordet osv. Og hvad med børnene? Halvdelen af børnene fra overvægtige familier er typisk, der er børnene, hvis forældrene er overvægtige, halvdelen af børnene er enten overvægtige eller svært overvægtige. Netop i den gruppe, hvor der var så succesrig for forældrene, der faldt forekomsten af overvægt og fedme hos børnene med 18% i løbet af 6 måneder. Udelukkende ved, at der var nogle andre fødevarer, der kom ind i køleskabet og på bordet og i madpakken. Det viser noget om, at maden alligevel betyder noget. Også uden, at man kigger på afsavn og slankekur og alt muligt. Så det er altså vigtigt, hvad vi spiser, og det synes jeg er et godt budskab. Vi kunne se på de børn, at de begyndte, selvom at proteinindholdet blev øget ganske marginalt, og det glykemiske indeks, det også kun lige var en lille bitte smule. Det var kun bare ved at skifte brødet over til fuldkorn og tage basmati-ris i stedet for hvide ris. Det var stort set nok til at sænke det der. At de begyndte simpelthen at tabe fedt på kroppen, og de fik en masse forbedringer i betændelsestilstanden i kroppen og bedre blodlipider osv. Jeg har sammen med Christian Bitsch skrevet nogle populærvidenskabelige bøger for at få de resultater, vi har fået for det her, for at få det forklaret på almindelig vis. For en ting er, at vi har publiceret det i New England Journal of Medicine og i Ugeskrift for Læger, men det er der ikke nogen i befolkningen, der læser. Så vi har faktisk lavet sådan nogle bøger her, og verdens bedste kur her nu oversat til 5 forskellige sprog, inklusive kommet på Penguin på engelsk. Og princippet er egentlig ret simpelt, at i dag, der spiser vi 1 gram protein og 3 gram kulhydrat. Vi skal bare reducere de 3 gram kulhydrat til 2 gram kulhydrat. Så vi spiser 1 gram protein og 2 gram kulhydrat i den blanding, der er på tallerkenen. Og så skal de kulhydrater altså være den type, som har de giver de langsomme blodsukkerstigninger. Så er den der. Man behøver egentlig ikke øge proteinet dramatisk. Man kan også bare sænke kulhydratet lidt. Og det er det, som vi prøver at forklare i de bøger her med liste over, hvad det er for nogle fødevarer og sådan noget. Og det behøver på ingen måde overhovedet være en masse kød, man skal spise. Fordi det er det, folk de tror. Men det er det slet ikke nødvendigt. Og det er faktisk det, vi har gjort i Ny Nordisk Hverdagsmad. Der har vi sagt, vi vil gerne øge protein en lille smule. Men vi vil ikke gøre det ved, at folk skal spise mere kød. Så Ny Nordisk Hverdagsmad, jeg har udarbejdet sammen med Claus Meyer og en række forskere herunder, også Lars Dragsted, hvor vi fik 100 millioner af Nordea-fonden til at også køre kostforsøg med supermarkedet, der at vise faktisk en masse sundhedsvirkninger af det. Der har vi sænket kødindtaget fra, hvad danskerne spiser i dag, ned til det, man anbefaler mere officielt som det. Der har vi simpelthen sænket det fra ko og gris og får, og så øget fra skaldyr og fisk og mandler og nødder og linser og forskellige andre kilder. Der er også noget tang med her. Bare lige for, alle skal være glade her. Og det har faktisk vist, at det kan også godt lade sig gøre. Så det behøver altså ikke være store bøffer, som man ellers ser i medierne, man illustrerer lige snart, det er noget med at hæve proteinet, så er det det. Man kan altså få det fra en masse kilder, sådan som æg og mejeriprodukter er faktisk også rigtig gode kilder til protein.